I fuldstændig uvurderlig rækkefølge, så tæller vi op her, hvem der har fået flest stemmer på nettet, flest kugler i spanden, flest telefonnummer fra fremmede fyre, og piger. Og den første superfinalist, vi har i aften, er... Næste finalist til aftens super finale er... Mads! Hvor mange her med hånden på hjertet har boller store nok til at stille sig op og gøre det, som de her finalister har gjort? Det er der mange flot meget. Giv dem lige alle sammen en kæmpe, kæmpe hånd. Det er der mange flot meget. Jeg har selv på et tidspunkt været under 31. Og der tror jeg fandme ikke at gøre det, som I har gjort her i aften. Aftens sidste finalist, der går videre, er... Brina! Dommerne lov til at stille hver deltager et spørgsmål. Og derefter, mine damer og herrer, får I lov til at stille hver af deltagerne et spørgsmål. Det her kan altså være vægten på skålen. Fordi vinderen skal, det er altså ned og repræsentere Danmark i Schweiz i næste måned. Bo på Schweiz dyreste hotel. Og kæmpe mod finalister fra hele Europa. Dommer, har vi den første spørgsmål til den første superfinalist. Hvilke er det, og hvem kunne du tænke dig at grille først? Tak for sidst. Du skylder mig stadig ikke 50. Den der nye trusse, den virker. It doesn't press. Jeg prøver at regne. Det er jo imponerende. I er jo nået dertil, hvor at I står her og er tre, der kæmper om den her titel. Og I er vidt forskellige. I er forskellige personligheder. Og uden at kende jeres pikstørrelse,
så er det jo sådan, at sådan nogle ting tager vi jo ikke ind i dommerkomiteen på nogen måde. Altså, og jeg har skrevet ind, jeg har skrevet ned. Det er ikke, hvis man snæver flot, så kan man måske komme tættere på flot. Nej, nu skal I høre. Det er sådan, at det vi dommer kigger efter, det er en fyr, der skal repræsentere os danskere derude. Og det er en fyr, der skal kunne en masse ting. Eller måske på en ting. Shut the fuck up. Det er din søster. Typisk. Der kæmper der mange kællinger i aften. Nå, anyway. Det er ikke kællinger. Nå, anyway. Hvilket min meddommer er meget sur over. Jeg skal være lidt spørgsmål. Ja, nu skal I høre, drenge. Hvem startede du med? Hvis du var en bil, hvad for en bil var du? Nej. Jeg vil gerne have lov til at spørge om, hvorfor skal du være vinder her? Ja. Det skal jeg, fordi jeg synes, at vinderen skal være en, der repræsenterer det danske homomiljø, og skal være en aktiv danske homomiljø, både på mange måder, og det synes jeg er en god kandidat til. Jeg er frivillig stop 8. Tak, kan, det var rigtigt. Næste. Ja, yes. Gange spørgsmål. Ja. Jamen, fordi jeg har den største til dem. Derudover så, så mener jeg også, at en Mr. Gay repræsentant i Europa, og for den sags skyld verden, skal kunne mere end, end bare at danse Michael Jackson sammen. Bitch. Og hvor? Nummer 3. Jamen, jeg er nået hertil, og det kunne jeg ikke uden min sponsor. Jeg har været hertil sponsoret, efter jeg gik for semifinalen. Jeg har rigtig mange ting igennem mit liv, og jeg er nået hertil, at jeg er min stolt af. Jeg vil gerne spørge, hvorfor er der nogen, der vil sponsere dig? Hvorfor? Fordi jeg har en god personlighed, jeg er mig selv. Hele vejen igennem. Jeg vil det bedste. Men hvis man har en personlighed, som brænder igennem, så er det der, den ligger. Og så er det derfor, at en af jer tre kommer videre. Fordi det, som vi er enige om hernede i dommerkomiteen, det er, at vi vil gerne have en fyr, en Mr. DK, som har nosser, rundes, rutspar på jødisk, whatever, jiddisch. Altså, vi vil have en, der kommer ud og står frem og er også værdig. Og i alle tre også værdige. Så en af jer tre drenge skal repræsentere os, og vi glæder os til at give et stempel i røven og sende jer afsted. Eller andet. Så skal vi give damerne en kæmpe, kæmpe stor tak? Jeg vil gerne lige sige til jer, udover at vi har allerede booket plads nede i Chanel til jer. Der er et værelse til jer med en af jeres navne på. Derudover så er der et fly til jer. En af jer har vi allerede flybilletten dernede. Det eneste, I skal tænke på, det er, hvordan at I skal vise jer frem. For at være 100% sikker på, at I kan give det maks, så har vi faktisk også booket Sankt Petris absolut største, mest gloværdige hotelværelse. En enkelt overnatning koster 20.000 kroner. Og på Disneyland. Hold da kæft, det havde jeg ikke regnet med. Go on! Go on! Go on! Jeg har vundet! Jo, vinderen af Mr. Gay Danmark 2010, som skal til Genève og sætte sig frem for alle, for alle os her i Danmark. Bære det danske flag med hånden hængende og perlen og næsen i sky. Så du skal bære medaljen, som Mads har lavet til os. Woo!
Og så selvfølgelig vise show endnu en gang her på scenen. Er I klar? Ja. I var fuldstændig enige. I var fuldstændig enige om, at vinderen i år, Mr. J, 2010, er Matt! Altid får lov til lige at få det første kys af en vinder.